Hej og velkommen til MTB Cooking. I denne episode viser vi jer, hvordan man realiserer en trøffel mayo, altså en mayonnaise, som er hjemmerørt og med trøffelolie, således at den har smag af den karakteristiske trøffel. Og vi starter ud med en æggeblomme med Dijon sennep og med æblecideredike, som jo er en hver base for en mayonnaise. Det vigtige af ingredienserne her er tempereret, altså at de ikke er lige fra køleskabet og alt for kolde. I det man så kan risikere, at mayonnaisen vil skille senere. Vi rører basen godt sammen, inden vi så tilføjer olie. Vi bruger en smagsneutral solsikkekerneolie. Og i starten er det altså fantastisk vigtigt, at man hælder langsomt. Man skal ligesom lige have blandet oliebasen med de her, den lidt mere sådan tynde base, således at man ikke kommer ud i, at de to faser skiller og bliver til sådan noget ikke homogent noget. Det vil vi ikke have. Så meget langsomt i starten, og lige så stille fornemmer man, at mayoen bliver tykkere og tykkere, og så kan man hælde lidt mere til. Nu tilsætter vi trøffelolien, og det er en olivenolie tilsat trøffel. Olivenolie er jo i sig selv en olie, som smager rigtig, rigtig meget, og derfor har vi med fordel lavet mayonnaisen her med både en smagsneutral olie og så med den her lidt mere powerfulde olivenolie med trøffel. Som I også kan se, så har den en helt anden farve. Det gør, at vores endelige mayonnaise bliver lidt mere gul, nærmest sådan helt neongul, og det er jo faktisk bare enormt appetitvækkende. Vi bruger hele den her flaske, der er 100 ml i, og det var faktisk ikke nok. Altså, vi havde hældt solsikkeolie i starten, og så kom hele den her flaske trøffelolie i. Det var faktisk ikke nok, således at vi var nødt til at tilsætte ekstra solsikkeolie bagefter. Og det er jo så også helt fint. Og så kan man spørge, hvorfor var det ikke nok? Det var det, fordi vi ville have en tykkere mayonnaise. Vi ville dyppe i vores roast potatoes, som vi lavede ved siden af. Og derfor havde vi altså brug for, at den lige blev mættet lidt mere og fik lidt mere krop, den her mayonnaise. Og det er jo det, I kan se i filmen her. Den lige så stille begynder at tykne og blive sådan god og konsistensfuld. Det vi så gør, det er, at vi skal have den krydret lidt, smagt lidt til. Det gør vi med salt og med peber. Og her er det jo allerbedst at bruge en hvid peber, fordi sådan en mayonnaise, den bliver jo bare flottere af at kunne bevare sit hvide look. Men vi har brugt sort i det, vi kun havde sort. Tilsæt også et stænk æblecideredike, en lille smule sukker og citronsaft, hvis du har. Det giver lige sådan lidt mere smag og aromatisering til vores mayonnaise. Så kan man servere den som her på et lille glas, som de jo gør på enhver burgerrestaurant. Men vi skulle faktisk fortære vores mayonnaise rimelig hurtigt med en smørmør udskæring, nemlig en nyretab, som er en fantastisk oksekødsudskæring. Vi har en film på, hvordan man tilbereder sådan en her på YouTube. Gå ind og se den. Og så med de her roast potatoes, som vi også har en film på her på YouTube. Bon appétit, og tak fordi I ser med her hos MTB Cooking på YouTube. Vi har masser af flere film på vores kanal, så husk at subscribe, og vi ses i den næste. Hej!